Hos allesammens Anders Fogh Rasmussen kom med endnu et skud på nytårstalen. Han lavede den ekstra nytårstale, hvor han sagde alt det, han ikke fik sagt i den gamle nytårstale. Den anden det, at vi i Danmark har det rigtig godt, og at det går godt. Samtidig med det har vi på arbejdspladserne aldrig haft mere og flere folk i arbejde. Vi mangler bare den sidste procent, gadesangerne. Politiet iværksætter derfor et stort overvågningsindslag, hvor at samtlige gader i København bliver overvåget, så man kan få bugt med disse gadesanger. Lille Claus, der står på Strøget, og Store Far, som synger på Islands Brygge, og Malle Brock, som her til har et lille show kørende i baggården ved Kingosgade på Vesterbro. Disse gadesanger vil nu blive overvåget, og hvis de bliver set af politiet, bliver bedt om at give 60% af deres indtjening som skat til Danmark. Og det er vi jo alle sammen enormt glade for. Jeg har derfor med mig i studiet, udover selvfølgelig min altid overvågne ven, Bruce Willis og Persillefar, også inviteret Jørgen Malte Frederiksen ind, som er gadesanger selv, som gerne vil komme et lille besøg på dette lovforslag. Og om, hvordan han har tænkt sig at tjene lidt ekstra skillinger på gaden nu, hvor han ikke bare kan være fri for at betale skat ved at synge. Så jeg vil gerne have, at vi tager varmt imod Jørgen Malte Frederiksen og hans nye sang, som kommer her. Jo, mand. Tak skal du have, Sørens. Jeg hedder Ken Malte Frederiksen, og jeg vil have lov til at dedikere denne her til alle gadesanger, der er derude. Lille Per, Super Frank og Fredbad, den er den ud til jer, mand. Og Togbo og Megafar, Store Lars, især Store Lars, med Store Lars. Jeg skylder stadig fra den gang nede på tåret, mand. Kan du huske det der 84? For satan det, der rykker vi videre med skuddet, mand. Godt lov dig for, vi sender skuddet ud. Men den her Danmark, det går også ud, det går også ud til dig, Danmark, den her, okay? Nu tager jeg der sidder hjemme i stuerne, bag kontorjobs og det ene. Sidder der fædrene med jeres fede friværdier af jeres lort. Det her, det går ud til jer, okay? Er I med? Er I klar, Danmark? Nu kommer den her. Og så vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak til dig, Kent Malte Frederiksen. Det var et enormt fedt show og en enormt god sang. Jeg er sikker på, at den kan sætte gang i debatten hjemme i stuerne, og jeg er sikker på, at vi alle sammen har fået noget at tænke over her i Danmark. Jeg vil meget gerne rette en stor tak til dig og dine kollegaer på Halmtorvet, og jeg vil dernæst gerne have lov til at slutte programmet af med at sige de tre gyldne ord.
Godt skrevet!